Velkommen til familiekanalen her i denne her uge. Vi har nu Bettina Friis og Thomas Barrett med os, og de er fra Norrup Modegruppen. Og velkommen til jer to. Tak skal du have. Hvis der nu er nogen, der ikke ved, hvad Norrup Modegruppen er, kan I så ikke lige fortælle lidt om det til at starte ud på? Jo, det kan vi godt. Det er, vi har startet den her gruppe, fordi at, vi er imod nogle kæmpe vindmøller, som kommunen har planlagt og sat op ude i Måde. Ja. Og det synes vi er en rigtig, rigtig dårlig idé. Okay. Ikke fordi vi ikke bryder os om vindmøller, for det gør vi. Mm-hmm. Men vi synes ikke, at nogen på 200 meter, at det er noget, der skal stå så tæt på bebyggelse. Nej. Så derfor så har vi startet den her gruppe, ja, og ser om ikke vi kan undgå det. Okay. 200 meter, det er altså også er temmelig højt. Det er temmelig højt, ja. Det er næsten lige så højt som Vestkrafts skorsten. Er det det? Ja. Og det er jo rimelig vildt. Det bliver kæmpestort, og plus at de så i vingefang er 110. 160 meter. 160. 160 meter. Ja, så det er jo kæmpestore krabater. Det må jeg nok sige. Så det bekymrer os. Men de her vindmøller, hvorfor er det, at man gerne vil stille dem op i jeres område? Jamen så, det vi fik at vide sin tid, at grundlaget og beslutningsgrundlaget for det her projekt, det var, at det var staten, der ønskede det her projekt. Ja. Og på byrådsmødet, den dag, hvor de traf den her beslutning, og vi i forvejen havde været inde og lavet indsigelser osv., der redegjorde de utrolig mange gange for, at Esbjerg Kommune ikke kunne gøre noget her. Mm. Det var statens projekt, og det var staten, der ønskede det her. Ja. Og jeg kan huske udvalgsformanden flere gange stod og sige, at det er den tværministerielle arbejdsgruppes rapport, som er grundlaget for det her, og det er det, der skal etablere det her projekt, altså baggrunden for det. Ja. Og det har vi jo så spurgt ind til utallige gange, og vi har ikke kunne komme videre med det, og det har så endt op med, at vi har haft et møde med Naturstyrelsen i Odense med reference til ministeren. Mm. Så. Okay, og hvad er der så kommet ud af det? Jamen altså, vi fik jo etableret mødet på baggrund af, at vi stillede jo spørgsmål til det, de havde sagt på byrådsmødet, kunne være rigtigt. Ja. Og der gik jo nogle frem og tilbage i korrespondance, men så spurgte vi så helt konkret, altså, der blev sagt sådan og sådan på byrådsmødet, er det korrekt, at det er staten, der ønsker det her projekt. Og dertil har de så sendt os et skriftligt svar, og de siger, at de opstarter dette projekt konkret på en henvendelse fra Esbjerg Kommune og bygherre. Og det er ikke den tværministerielle arbejdsgruppes rapport om forsøgsmøller på land, som starter denne konkrete sag. Nå, okay. Og det står Men hvem gør det så? Ved vi noget om det? Ja, altså tilladelsen altså, og så videre, det hele projektet. Ja. Det er noget, Esbjerg Kommune selv har bedt om at blive etableret. Okay. Men er det ikke også meget godt, nu sagde I, I var ikke imod vindmøller, og nu er de godt nok temmelig store, de her vindmøller, men er det ikke meget fair, at kommunen finder et sted, hvor de kan sætte nogle vindmøller op? Jo, det synes vi da. Jo, det må de da gerne. Det skal bare ikke være i nærheden af 12.000 borgere. Nej. Når man ikke kender konsekvensen af, hvad der sker, når man sætter så store møller op med lavfrekvent støj og den støj, vi kan høre. Og, altså, de aner ikke noget som helst om, hvad der sker. Nej, okay. Hvordan det påvirker os. Nej. Da vi var i Naturstyrelsen og havde det møde med dem, der fremlagde vi jo jeg kan ikke huske, det var en 10-12 spørgsmål, vi gerne ville have svar på, som vi ikke mente var korrekt i rapporten og ikke var belyst osv. Og de måtte jo medgive os, at der var utrolig mange fejl og mangler i det her. Nå, for sådan. Blandt andet omkring sikkerhed og afstanden her omkring sikkerhed. Og de siger så, jamen det har de undersøgt, og det kunne man godt gøre på den og den måde, hvis man fik en dispensation. Mm-hmm. Og vi sagde så til dem sådan for sjov i det her forum, vi sad og snakkede, men om vi ikke kunne få en dispensation til at køre 160 på motorvej. Mm-hmm. Fordi det må jo være lige så let at skaffe som til det her projekt. Ja. Og vi har så haft en hel masse andre ting, vi har rejst spørgsmål til. Det har været, at der ligger et rekreativt område, der er fredet. Ja. Helt tilbage fra det grønne bælte ved Esbjerg. Mm-hmm. Det ligger lige pludselig i landzonetilladelse. Nå.
inden for den samme, ja. Men det er i bynært miljø. Ja. Og bynært miljø kan ikke overgå til landzonetilladelse. Altså, så det kræver jo, at der ikke er nogen bynært der, ikke? Ja. Og det har de så erkendt, at det er helt klart en fejl, at det ligger derinde. Ja, okay. Og med hensyn til sikkerhedsafstanden, jamen, der var de næsten ikke klar over, hvad det indebar. Og vi har så sat tallene ind på 1,7 gange møllens totalhøjde. Mm-hmm. Det er hverken jernbane eller risikovirksomheder eller noget, der ligner. Mm. Der må være, der er veje eller så videre. Nå. Og det ligger inden for en 50 meters afstand. Ja. Det er i stedet for 340 til 500 meter. Okay. Men hvorfor er der den sikkerhedsafstand? Altså, hvorfor er det nødvendigt med sådan en sikkerhedsafstand? Jamen, altså, hvis du har sådan nogle møller her, så er det jo prototype møller. Mm. Og de definerer, hvad hedder det, det er som forsøgsvindmøller. Mm-hmm. Forsøgsvindmøller, det kan ikke, det er ikke noget gennemtestet. Nej. Og de typer, som vi har en sikkerhedsafstand på, det er standardafstanden for standardmøller. Så her er vi inden for noget, der er endnu skarpere krav til. Mm-hmm. Og vi har jo diskuteret med dem også, om test- og forsøgsvindmøller, det er det samme. Ja. Og det er det sandelig ikke, hvis du spørger kommunen af. Okay. Men hvis du slår op i et leksikon, mm-hmm. og så kan du få en definition af, at se nulmøller, ja. Forsøgsvindmøller og testvindmøller, det er lige med prototypemøller. Og hvis man ved, hvad en prototype er, så ved man, at det ikke er noget, der er gennemtestet. Ja, klart. Så hele det der misvisende billede, Det kan tilbagevises til enhver tid. Ja. Men de gør ikke noget ved den viden, vi giver dem. Mm. Altså, hvis jeg sad i deres situation, så vil jeg tage konsekvensen af det, de har stået og sagt på byrådsmødet, og så trække mig. Ja. Fordi det er jo løgn. Ja. Altså, i min opfattelse, og sådan som jeg oplever det, så stemmer det ikke overens med virkeligheden. Ja. Bettina, hvorfor tror du, at kommunen er så interesseret i at få vindmøller placeret lige der? Det synes jeg var et rigtig godt spørgsmål, for det ved jeg simpelthen ikke, nej. Hvad der kan være deres grund til det. Nej. De siger, at det er fordi, at det skal være et varetegn for Esbjerg, og jeg forstår det ikke, og det er noget med nogle arbejdspladser, og de er ikke eksisterende, altså. Der kommer jo ikke nogen arbejdspladser ud af fire testvindmøller, der står der. Og i øvrigt har Siemens jo så lige været så dygtige at lægge deres kontorer og fabrikker andre steder i landet. Ja, det er rigtigt. Så jeg kan slet ikke forstå, hvad vi overhovedet skal med de der møller herude. Ja. Altså det er... Altså den eneste grund, jeg kan se det er, at ham Bjarne Christensen, der har købt jorden, han skal tjene penge på det. Det må da være den eneste grund. Okay. Men ellers så kan jeg ikke se, hvad grunden skulle være. Men Bjarne Christensen sidder ikke i byrådet? Nej, det gør han ikke. Nej, for han kommer jo fra Sønderjylland af, så, ja. Så det gør han ikke. Nej. Men så må der jo være nogle andre grunde til, som jeg ikke vil sige, ja, okay. at han pludselig kan få lov til det. Ja, okay. Det må der jo ligge et eller andet under for, som vi ikke ved noget om. Ja, som vi kun kan gisne om, og derfor ikke skal være med på tv. Nemlig. Fair nok. Det synes jeg. Hvor længe har I arbejdet med det her projekt med at sikre, at der ikke kommer fire store vindmøller i det område? Det har vi gjort i... Ja, vi er jo bekendt med det der i foråret sidste år, hen imod det skulle til beslutning. Så der startede vi op på det, og der var vi jo allerede bagud, fordi vi ikke fik de tidsfrister, vi normalt skal have til sådan noget. Mm. Men ellers så har de jo besluttet noget, og vi kan jo fremlægge dokumentation for, at deres beslutningsgrundlag, det er helt forkert. Ja. Og jeg mener jo, som alle andre sikkert også vil mene, at hvis beslutningsgrundlaget er forkert, ja. Jamen, så må det her jo gå om. Altså, du kan jo ikke give folk dispensation til at køre over for rød. Nej. Altså, så får du altså en bøde for det her. Altså. Og et eksempel, som vi også har med over i Naturstyrelsen, det er jo faktisk et rimelig godt eksempel. Det er, at vi fandt jo det, der hedder en brutto-netto-liste inde på nettet, ja. Som Miljøministeriet selv havde lagt ud. Og på den, der er der anvist nogle områder ved Esbjerg by, ved Hjerting og ved Østerbyen. Der står her,
potentielle arealer til prototypemøller, udgår på grund af beboelse. Nå. Og de områder, vi talte om, det er de orange ved Hjerting, ja, og den orange ved Vestbjerg Østerby. De to er yes. Yes. Okay, og de udgår? Ja. Fordi der er for meget huse, ja, og det ene med. Og hvis man kigger på det her, så stemmer det jo meget godt i overensstemmelse med det skriftlige svar, Miljøministeriet giver os. De ønsker ikke at etablere prototypemøller i det område. Okay. Så det er på baggrund af en speciel henvendelse, helt konkret, ja, fra en kommune, der hedder Esbjerg Kommune, om bygherre, der gør, at de starter det her op. Ja. Jeg vil vædde hvad som helst på, at de nu vil sige, at det er sket i samarbejde med hinanden. Ja, selvfølgelig. Men det er ikke det svar, det vi har fået fra dem af. Nå, altså at kommunen nu vil sige, at det er i samarbejde med... Ja, nu bliver det nok til et samarbejde. Men det er ikke det, der står der fra Miljøministeriet. Nej, nej, nej. Og hvis man så kigger lidt på det referat og notat, vi skulle lave sammen med dem... Sammen med Naturstyrelsen. Ja, Naturstyrelsen der... Ja. Der har vi en snak omkring en hel masse arealer, og der bliver de ved med at snakke om Darm. Og jeg siger til hende der, jamen kære ven, det her det ligger ikke i Darm. Nej. Det ligger ude i Måde, det vi taler om. Ja. Nå. Og så får vi et referat, vi skal så kommentere på det her referat. Mm-hmm. Og der omhandler området Darm. Ja. Og det er derfor, i det vi tilsender dem, der tager vi for deres egen bruttonettoliste, for størt op, sætter det ind i referat og skriver, at det er det her, vi talte om på mødet. Yes. Og efterfølgende, der har vi så gået en 4-5 uger, hvor vi ikke hører noget fra, og vi har skrevet til dem, vi betragter dermed vores bemærkninger som godtaget. Ja. Og der går noget lidt mere tid, så vågner de lige pludselig op og siger, de vil godt lige have, at det skulle stå på den måde. Mm-hmm. Og så, det vil sige, hele opbygningen af deres eget referat, det ændrer de. Ja. Og så skal lige pludselig, alt det vi har fremlagt, det bliver til bilag. Mm-hmm. Og hvis man ved noget om bilag, så ligger bilag i rapporter, ja, på cirka 100 sider. Yes. Så kan man godt have 400 sider bilag, ja, som dokumentation. Mm-hmm. Men i et referat, der skal man ikke have bilag. Der har man emne, fremførsel, og supplerende oplysninger indhentet efterfølgende. Ja. Ved hvert emne, så kører det nedad. Mm. Og det der, det er kun en taktisk manøvre en gang til, ja, for at forvirre dem, der læser det her. Og det er, okay, det er sørgeligt. Ja. Altså, at man kan gøre det over for sin egen borger. Ja, ja. Altså, vi finder jo aldrig frem til løsninger, hvis vi ikke vi forholder os til sandheden. Du kan ikke bygge noget på en løgn. Nej, det er rigtigt. Men hvor stålsat tror jeg, at kommunen er for, at det her skal ske? De virker meget faste på, at det skal være sådan. Okay. Det synes jeg, de virker ikke til at rokke en millimeter nærmest. Og vi har blevet ved med at stille spørgsmål til udvalgsformanden også, og på et tidspunkt fik jeg en mail tilbage, hvor han ikke ønskede at svare på de samme spørgsmål. Altså, hvis jeg skulle spørge ham om mere, så skulle jeg komme med noget helt nyt. Ja. Og det synes jeg ikke var rimeligt, fordi han har ikke på noget tidspunkt givet det rigtige svar. Okay. Så jeg synes, det var helt... Så et eller andet sted, så tænker jeg, at der ligger et eller andet dybere, som vi ikke får noget at vide om, tiden at de skal stå der. Om det er så fordi, han kan fortælle hans børnebørn, når han bliver gammel, at dem har han sørget for, at de skal stå der og se flot ud. Det ved jeg ikke, men det virker simpelthen så langt ude. Altså. Men hvis man ser det sådan fra den vinkel, kunne det ikke også se meget flot ud med 200 meter høje vindmøller der lige, når man kommer ind med motorvejen til Esbjerg? Jo, ganske klart. Men de kan da stå ude i vandet, så. De behøver da ikke at stå så tæt på, at det kan påvirke en hel bydel. Nej. Det er da slet ikke nødvendigt. De kan da stille dem ud i vandet. Mm-hmm. I den netop offentliggjorte rapport om lavfrekvensstøj, der slår man jo fast, at en 2,3 megawatt vindmølle, den har en sikkerhedsradius på 2,5-3 km. Mm-hmm. Og det stiger proportionalt. Okay. Så kan du prøve at gange op til 6. Mm-hmm. Så skal du have 4,5 km. Ja. Og det passer ikke med den cirkel, vi havde i et tidligere program ind over Esbjerg by. Ja. Det vil sige, at vi er inde ved Centralsygehuset i en bue. Okay. I et af de punkter, vi drøftede med Naturstyrelsen, det var, at i sammenfattelsen,
der skriver de, at 600 boliger har fået personlig brev om, at de er erstatningsberettiget. Mm-hmm. Der er ikke en eneste, vi har kunne finde frem til, har fået sådan et brev. Ja. Men det står som beslutningsgrundlag. Ja. Det vil sige, det er det politikere, der sidder og læser. Ja. Det er det, de forholder sig til. Ja. Det findes ikke. Og de har også efterfølgende rettet i det, de har svaret derovre for, at de har lavet en annoncering. Mm. Men de har ikke sendt ud til de mennesker. Okay. Altså, sådan kan man blive ved med at finde fejl. Ja. Og noget, der er helt... Det lyder umiddelbart ikke særlig fair, synes jeg. Nej. Hvis man siger, at man gør et, man så ikke lige får det gjort. Det er jo det der med, at så kører det lidt rundt i ring, så Esbjerg Kommune siger, at det er ikke deres problem. Det er Naturstyrelsens problem. Og de siger, at det er Energinet Danmark. Og så kører det rundt i en cirkel. Mm. Hele tiden. Ingen vil tage ansvaret. Og ja. Det vil også ske den dag, de bliver sat op, og der sker en ulykke eller et eller andet. Så ja. Er der ingen, der vil tage ansvaret for det. Fordi det er i hvert fald ikke deres skyld. Aha. Og det er det, der er så bekymrende, at der er ingen beredskabsplaner. Der er ingenting, Nej. Hvis en mølle falder ned, eller en vinge falder ned. Det er der ikke. Nej. Okay. Der er noget, der også er meget betænkeligt. Det er, at vi har jo forud for det her redegjort for kommende vandstandsstigninger i det område, Ja. Hvor der ligger et depot, hvor de her vindmøller skal stå. Ja. At dem vil jo stige. Mm. Og det scenarie, som de har i deres, Ja. Det sagde vi til dem, det stemmer ikke. Mm. Nu er der kommet faktisk råd, at det scenarie, som man har kendskab til, det er 3 gange større. Ja. Får du en vandstandsstigning, der er helt anderledes. Mm-hmm. Men en ting er at få en vandstandsstigning, der er helt anderledes. Tidshorisonten er den samme. Det vil sige, at din reaktionstid til at hindre det her, Ja. Den bliver også 3 gange kortere. Ja. Og hvad betyder det for beslutningen af de her møller? Jamen altså, hvis de etablerer det her, i stedet for at sikre det depot, Ja. Og det holder stik, ja. For jeg tror på, at de vil ændre det scenarie endnu en gang. Mm-hmm. Fordi det kan man... Jeg har læst noget over på København. Jeg har hentet fra Københavns Universitet og så videre nogle afhandlinger. Ja. Og der ved man historisk, at hvis det der det bliver, som de siger, at så bliver vandet, altså den stigningen, endnu højere. Nå, okay. Men det er sådan nogle scenarier, der, dem vil de slet ikke høre. Nej. Før det er for sent. Okay. Og så får vi depot ud i Vadehavet i stedet for. Det kommer vindmøller helt automatisk til at stå ude i vandet. men det er jo sådan noget, ganske almindelige borgere, de kan finde frem til. Ja. Men vi kan ikke tale om det, og vi kan ikke være ærlige over for hinanden. Der er hele tiden et eller andet... Det er jo rimelig vigtigt at få det der kemidepot inddæmmet, Ja. Sådan at det i hvert fald ikke ryger ud i Vadehavet. Det var det måske mere vigtigt at bruge tid og energi på at få det ordnet, Ja. Frem for at vi skal diskutere, om der skal stå 4 megamøller derude. Det er der samme. Men nu må man jo så forholde sig til, at det er den reelle politiske virkelighed, at det er megamøller, det lige snakkes om lige nu. Men hvor længe har I kæmpet mod kommunen? Altså, hvornår startede det? Er det halvandet år? Det er fra marts-april af, startede vi med at have det første møde på Tobakken. Ja. Okay. Og så frem til nu. Ja. I den periode har vi jo haft alt det før indsigelse. Ja. Og mange af de oplysninger, som de ikke har ville lytte til, som vi nu kan få på skrift og rigtige, de ligger også i indsigelserne. Okay. Så det er jo betænkeligt. Ja, det er betænkeligt. Efterfølgende har vi i sommer haft aktindsigt, hvor vi har læst de her 3 bunker papir på den her størrelse. Ja. Og det er også der, vi kan se, at det her, vi har sagt, det er faktisk rigtigt. Ja. Og ja. Men er det ikke hårdt at kæmpe i næsten halvandet år for noget, som I stadig ikke ved, om kommer til at falde ud til jeres fordel? Ja, man kan jo sige, at det er jo ikke vores fordel alene. Altså, det er jo ligesom meget hele byens områdes fordel. Altså. Men det er jo rigtigt nok. Det er jo ikke lige sjov hver dag. Nej, vel? Altså, det trækker jo tænder ud. Mm-hmm. Vi er kun 3 tilbage, der sidder og kæmper mod det her. Vi har måttet sige farvel til en, fordi hun ikke... Hun gik simpelthen... Hun skulle have fred. Ja. Hun skulle have fred for det. Ja, altså... Det kan godt være stress.
Ja, hvis man skal læse sådan en bunke papirer og ting og sager for at sætte sig ind i og tage møder i Odense og København og hvor I ellers I har været. Ja, hvis en person kommer dertil, hvor man går og tænker på det mere end godt er, ja, så skal vedkommende have ro. Ja. Det er der ingen tvivl om. Selvfølgelig. Og det er rigtig dejlige mennesker, der har gjort utrolig mange ting for den her bydel. Ja. Med Rørkærhallen og hjælp til i sin tid, at motorvejen skulle indføres og så videre. Ja, ja. Så hun har fået lov til at lige at tage en break i hvert fald. Det skal der også være plads. Især når det er noget, der trækker så forholdsvis langdrag. Er det lykkedes jer indtil videre at sætte beslutningen lidt på hold? Altså, hvis I ikke var gået i gang, havde de så allerede stået herude? Ja, det tror jeg da. Altså, de har da ikke tøvet så meget, som de gør. Vi ved, at den nye lovgivning, der kommer, med lavfrekvensstøj, det vil give dem problemer med at overholde det her i hvert fald. Okay. At de har sagt ting, der ikke er i overensstemmelse med faktum, ja, det må de så selv stå til ansvar for. Der kommer jo et tidspunkt, der skal være valg. Og så håber jeg, at folk de kan skifte ud med nogle unge mennesker, der har lidt mere frisk blod på tanden. Ja. Med hensyn til deres VVM-rapport, der ved man, hvis man har været med til at lave rapporter, at der skal være, hvis man laver indsigelse, så er der indsigers og projektet og institutionen af det her. Så skal der være en indvirkninger, og der skal være nyttevirkninger på det her. Ja. Og frem til det, så får man den her opvejning af for eller imod forhold. Yes. Det har man ikke i deres VVM. No. Man har, hvis man prøver at holde forskellen op her, ja, der er tre felter i deres, ja, og der skal helst være mellem 5 og 6. Okay. Så det man gør, sådan som de arbejder, det er, at man tager det, de fremfører, og flytter over som konklusion. Yes. Jeg ved, at for andre kommuner, hvor jeg har været inde og tjekke, at der har man husket opvejningen. Mm-hmm. Det vil nemlig sige, at hvis det indsiger fremfører er mere korrekt, end det, der står i projektbeskrivelsen, ja, så skal det jo udgå, det, der står i projektbeskrivelsen, ja, og så skal det andet jo sættes ind. Ja, ja, klar. Så har man den opvejning hen frem mod en konklusion. Mm-hmm. Men er det ikke, fordi man mente, at det arkitektfirma, der har lavet den VVM-rapport for Siemens, at de var så dygtige, så man behøvede ikke at gennemgå det ret meget, fordi at det plejede at være i orden, det der kom derfra. Ja, ja. Samtidig med, at man troede, at møllerne skulle stå ude i Darm. Det er jo virkelig flot arbejde, det må man sige. Ja. Det er nogen, der kan deres arbejde, ja, det må man sige. Jeg skal lige se, nu er jeg jo en smule smådum, men det her VVM, hvad står det for? Så hvad er det for en type rapport, og hvad skal den bruges til? Jamen, det er jo kulturhistoriske værdier. Det er miljømæssige påvirkninger, ja, og sikkerhed skal der beskrives lidt om, og plangrundlaget i det hele taget. Okay. Der skal også være noget fra, med hensyn til naturområder og alt sådan noget, det skal være indgået der i. Ja, ja. Det er den rapport, der ligger til grund for hele beslutningen. Ja. Yes, for at vide, at det her det er i orden, det må man gerne, og ja, det er fint. Og vi har taget hensyn til alt, og vi har tjekket alt. Ja. Det er de så bare lige glemt at tjekke op. Ja. Lige at tjekke op på, om det nu var rigtigt, det de havde fundet frem til, ja, i det arkitektfirma, som har lavet den. Ah, ja. Altså man kan jo sige, at hvis Siemens bestiller en VVM, og der er ikke nogen, der sikrer, at de der forhold de er til stede, ja, i det her rapport, så bliver det en ensidig refleksion. Altså, klart. Den er overhovedet ikke uvildig. Nej. Nu har vi ikke diskuteret alle papirene, men er der nogle andre oplysninger, som jeg ikke har fået lov at få af endnu, nogle nye ting i sagen? Ja, der er jo rimelig mange ting, som er påvist i det her. Vi var jo meget inde over det med Jernkirk, den ikke var på mødet derovre. Der spurgte vi, hvorfor er det, at alle kirker i de her kulturhistoriske beskrivelser, de er markerede. Men Jernkirk er ikke markeret. Det kunne de så ikke forklare. Nej. Så prøver de så at skrive i det her referat efterfølgende, at det nok ikke havde nogen nævneværdig betydning. Men i det, Jernkirk, den er udpeget i 1100-tallet. Ja. Og der ligger nogle kulturhistoriske bindinger omkring den her kirke. Ja. Helt ud mod Vadehavet og alt muligt andet. Så kan vi ikke
se, at det ikke har nogen betydning. Nej. Altså, ja, vi tror netop, det har nogen betydning. Okay. Og sådan kan man jo... Jeg vil lige tænke mig om det der med Jernkirke. Er det ikke noget med, at man ikke må bygge noget, som er højere end Jernkirke eller noget stil? Jo, der er et eller andet med Jernkirkes tårn. Det rager højst mod vandspejl, mod Fanø eller sådan en stil der. Ja, okay. Og det kommer der jo næppe til her. Ja, ikke med 200 meter vindmøller der. Men det har jo også en eller anden påvirkning af hele det bymæssige miljø. Ja. Altså det er jo meget at sige. Ja. Hvis det nu viser sig, at I taber sagen, det viser sig, at der kommer fire kæmpe store vindmøller lige ude i Barhaven. Hvordan tror I, det kommer til at få effekt på borgerne i Østerbyen? Altså for det første, så tror jeg, at vores huspriser, de falder. Ja. Det kan vi alle sammen mærke, hvis det er. Mm-hmm. Fordi der er ingen, der har lyst til at bo op ad en vindmølle. Nej. Det er der ikke. Og vi har jo ikke fået mulighed for at søge erstatning. For der er jo ingen, der har fået de der breve, som vi egentlig skulle have. Nej. Og så tror vi, at der bliver den der lavfrekvente støj, som vil påvirke os alle sammen. Mm. Vores krop kan ikke... Det går jo lige igennem alting. Ja. Og så var der noget med, at det var værst i hjørnerne, og okay. Fik vi at vide, og så kan det måske være, at vi alle sammen skal sove på midten i hængekøje i vores hus. Altså. Men det må vi så se, om vi kan få tilskud til. Ja, det. Jeg håber ikke, at det når det til. Men her til sidst, hvad er næste skridt for jer nu, hvor I har fået de her tilkendegivelser fra Miljøministeriet, at der var nogle ting, der måske ikke helt var, som de skulle være. Hvad er det næste skridt, I regner med, at skulle tage? Jamen, altså, det vi har gjort, det er, at vi selvfølgelig delt de her oplysninger med hovedorganisationen, som vi er en del af. Og der er 114 grupper i Danmark nu, ja. Og det vokser jo hele tiden. Mm. Og de har jo en dialog omkring lavfrekvensstøj, som der også var en hel masse debat om, da vi startede sin tid på alle aviser her. Ja. Og nu, ud fra det, der er her, med deres VVM-ombygning. Der har vi simpelthen skrevet til Miljøministeriet, at hvis ikke at vi kan nå til enighed om, at der er fejl i det her, ja. Så må Naturstyrelsen indstille, at gruppen her får foretræde, mm-hmm. så vi kan redegøre for det her over for ministeren. Ja. Fordi med alle de fejl, der er i den her rapport, ja. Og hvad der ellers er kommet frem, jamen, så kan hun ikke sidde der overhøre i mere. Nej. Altså, det ansvar, det ligger hos hende nu. Og okay. Det ligger også hos, hvad skal man sige, politikerne her, dem der har stået og fremført ja. Forkerte oplysninger, mm-hmm. de må tage konsekvensen af det her. Ja, okay. Det mener jeg helt ærligt. Jamen det må vi så se, hvordan og hvorledes fremtiden bringer det. Jeg håber på, at det vil lykkes at få det bedst mulige udfald af den her sag, det er helt sikkert. Men tusind tak, fordi I kom i studiet og ville fortælle om det. Jeg håber på, at det kommer til at gå. Ja, håber vi sandelig også. Tak, I kom. Det var så lidt. Tak.